Fra havesalen på Frederiksborg Slot transmitterer vi nu Hendes Majestæt Dronningens nytårstale. 2015 har været et godt år. Der har været optur og desværre også nedtur. Og 2015 startede skidt med, at der var terror i Paris. Der blev dræbt 12, og 11 blev såret. Det var det satiriske magasin Charlie Hebdos redaktion, der blev angrebet. Den 14. februar ramte terroren Danmark. Tre danskere blev dræbt. En i Krudttønden på Østerbro, en i synagogen i Krystalgade og en efter ildkamp med politiet. Fem politimænd blev såret. Det var virkelig hårdt for mange mennesker. Og et par dage efter var der lige så mange mennesker ved Krudttønden for at hylde og mindes de døde og de sårede folk. I april fyldte dronningen år igen. Hun blev nu 75. Der blev holdt en virkelig stor fest for dronningen. Alle kom, eller næsten alle. Prinsgemalen kom desværre ikke til en stor fest. Den 5. juni var det 100 år for kvindernes stemmeret i Danmark. Den 28. juni fik vi ny regering. Lars Løkke Rasmussen blev statsminister. I september blev Andreas Mogensen skudt i vejret mod den internationale rumstation ISS. Han var den første dansker i rummet. Jeg vil gerne sige godt nytår til min familie og venner. I betyder alt for mig. Til sidst vil jeg gerne sige godt nytår til alle i nød, alle de mange flytninger og alle soldater. I klarer den sgu meget godt alle sammen. Håber I får et godt år 2015. Gud bevarer os alle. Også lunen.